Hej, jeg hedder Michael og underviser på Nords Yoga Retreat i Spanien. Retreatet er for dig, som elsker at være aktiv, som både kan lide at lave yoga, men også andre aktiviteter. Stedet dernede er ret unikt, fordi det ligger lige helt ude på kysten på en klippeafsats, så du har udsigter flere forskellige steder, flere niveauer. Både hvor vi kan dyrke yoga, og hvor du også kan gå direkte ned til Middelhavet og tage en dukker. Så når du står og laver yoga, har du udsigt ud over Middelhavet, og du kan høre bølgerne bølge ind mod klipperne. Det får du ikke særlig mange andre steder. Det er ret fedt. På retreatet så er der yoga både om morgenen og om eftermiddagen, og også nogle meditationssessions om aftenen. Yogaen består af fysisk vinyasa om morgenen, og mere sådan teknikbaseret nørderi om eftermiddagen. Udover yogadelen kan du også være aktiv på andre måder. Du kan sejle i havkajak, spætte paddle, vandre, løbe en tur i skøn natur. Selvom der virker til at være meget på programmet, så er der stadigvæk tid til at slappe af. Du kan hvile med en bog, eller tage en lur ved poolen, eller gå en tur for dig selv. Vi lægger vægt på, at der bliver skabt et godt fællesskab, så det sociale er vigtigt. Vi spiser måltiderne sammen, vi dyrker yogaen sammen. Det handler om også at få nye yogavenner. Det er en uforglemmelig tur, jeg håber rigtig meget, du vil med.